Godmorgen. I dag vil jeg tage dig med på gedetur. Det foregår på en relativt stor sø, jeg har her bag ved mig. Det er en sø, som jeg har fisket rigtig meget gennem tiden, og jeg ved, der går store fisk deri. Men den kan også være svær, så det bliver lidt af en udfordring. Det føles jo som et årti siden, jeg har været ude i båden her bag ved mig sidst. Men om ikke andet, så fik jeg skrevet lidt tid i kalenderen ved siden af alt webshop-arbejdet og redigering af nye videoer. Det er super fedt, at I har taget så godt imod webshoppen. Det varmer altså helt ind i hjertet. Så jeg tænkte, nu skal vi ud og slappe lidt af. Så jeg skal have båden i vandet her, og så prøver vi at sejle ud på den store sø og se, om der skulle være en enkelt gede eller to hjemme. Om ikke andet, så vil jeg få båden i vandet nu, og så ses vi derude. Ved det, at vi er ved at have så mange, der følger med på kanalen, hvilket er super fedt, så er jeg egentlig også rigtig interesseret i at finde ud af, hvem det er, der følger med her på kanalen. Så inden jeg går videre med fisketuren her, så vil jeg rigtig gerne have, at du pauser videoen, så går du ned i kommentarfeltet, lige at fortælle, hvor gammel du er, hvor ofte du fisker, og hvilke fiskearter du typisk fisker efter. På den måde så kan jeg få en bedre forståelse over for, hvad det er, I gerne vil se, og hvem det egentlig er, der følger med i vores videoer. Smid lige et like på videoen her, subscribe til kanalen, og så lover jeg, at vi kommer med rigtig mange flere fiskevideoer til jer. Så tror jeg egentlig så småt, at jeg er ved at være klar. Og jeg lige skulle overveje at give en hurtig oprydning i mit tød. Der sidder sådan en fin 120 hestes hernede bagved. Hvis du lige minus 100, så er der måske en 20 hestes. Så lad os få startet motoren op, og så lige så stille dafter ud af. Lige nu der er egentlig på vej ind over første område. Jeg er lige sejlet lidt smut udenom og kørt hen over noget vand, hvor der var en 12 meter, og der var ikke umiddelbart noget på loddet. Så nu prøver jeg at lægge mig her på 5 meter, kan jeg se, der er her, og så anker op. Fordi så har jeg noget lavere vand på den ene side, og noget dybere vand ude på den anden side. Egentlig første avn, jeg kommer til at fiske med, det er egentlig en avn, vi lige har fået hjem. Det er sådan en lækker lille Pixat Junior hedder den. Den er ikke særlig stor, men det er en god searchbait, ligesom for at finde ud af, om der er nogle fisk i nærheden. Den har en relativt stor profil, og så har den egentlig en ret stor paddletail, som skaber noget ræs. Så den vil jeg ringe op med en bitte single stinger, lige på en corkscrew. Bum, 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 ind i snuden her. Jeg starter med at kun lige fiske med et stingersæt, hvor der kun er en enkelt krog. Og det er egentlig fordi, jeg bare gerne lige vil finde ud af, om der er fisk her. Og ved det, at rigget ikke er større her, jamen så, hvis fisken de er hugget, så skal de nok tage hele setupet her. Så det ser sådan her ud. Pixaten lige rigget med en enkelt trækrog her på en stinger med en corkscrew. Og lad os krydse fingre for, at der er nogen hjemme. Kommer lige en ekstra bitte vægt på her. Lige for at se, om vi kan få den lidt længere ned. Så får den ligesom to små balls, der hænger der. Skide godt. Lad os se, om det er det. Fordi man kan sige ved det, at det har været sådan en mærkelig vinter, som det nu har, så ved jeg faktisk altid ikke, om fisken de går dybt eller ikke går dybt herude. De kan i princippet stadigvæk gå dybt, på grund af vandtemperaturen stadig ikke er kommet så højt op. Men på trods af det, så er vandtemperaturen bare heller ikke køligere, end at de sagtens snart kunne faktisk gå ind og stille sig på gydepladserne. Normalt så plejer de jo at gå ind og gyde, når det er en lille smule varmere, men ved det, at det har været sådan mild vinter og tidlig forår her, så kunne jeg også godt mistænke lidt, at de er begyndt at stille sig inde på nogle af de lave spots. Så jeg fortsætter lige med at prøve at fiske de her 4-5 meter, og så kan det være, at vi skal prøve at rykke ind på nogle lidt lavere spots efterfølgende. Lige at tage et par kast derinde. Jeg ved ikke helt. Nu har jeg fisket her i halv times tid, og der har bare ikke været et eneste nap. Der har ikke været en eneste følge eller noget. Jeg har egentlig stadigvæk fisket med den her lille sag hele dagen. Eller hele den halve time her, og det har sgu været dødt. Så jeg tænker lidt, at nu skal jeg gøre noget drastisk. Der skal et pladsskifte til. Det bliver ikke her i hvert fald. Jeg tænker at sejle et godt stykke videre henad til en plads, hvor jeg havde rigtig fin fiskeri sidste år på den her tid. Det er en ret lavvandet vig, der er her. Og egentlig så er det først en plads, jeg plejer at fiske, når jeg kommer lidt op på sæsonen, hvor fisken begynder at rykke hen til gydepladserne. Men ved det, at det har været det milde vinter, som vi snakkede om her tidligere, med de her mange plusgrader, så tror jeg altså godt, at fisken de kan begynde at rykke hen på de her pladser så småt. I hvert fald nogle af hundefiskene. Og hvis vi får en af dem, så er der altså chance for, at det er en rigtig god fisk. For på den her årstid, der er de bare tykke. Så jeg tænker, at jeg hiver grejerne her, så tager vi et smut derhen og ser, om det eventuelt skulle holde fisk. Når der er fisker sådan et sted ligesom det her, hvor jeg skal have fisket en stor sivkant af. Jeg ved ikke 100% hvor fisken de står.
der er det altså bare super vigtigt for mig at få dækket noget vand af. Og der kan det godt være lidt svært, det der med at få det dækket ordentligt af, fordi det er en rigtig stor sø, og hvor står fisken lige. Og det er der ikke rigtig nogen, der ved. Selvfølgelig, man har nogle pejlemærker at gå efter, men jeg kan sgu blive lige så fortvivlet over det hver gang. Og af og til, så står man også sådan lidt, jamen, er det her fisken, de er, eller hvad? Så det jeg gør nu her, det er egentlig, I kan se den sivkant her, den skal jeg fiske af henad. Jeg starter egentlig med at lægge et kast ind mod land her, og så egentlig bare sådan fortsætte i vifteform. For jeg har set rigtig mange, der har været ude at fiske, men de tager bare, så tager de et kast derhen, så tager de et kast derhen, og så et tredje kast derhen, og så kører det sådan lidt over det hele. Men jeg er egentlig begyndt på her på det sidste, det her med at få fisket af, simpelthen, indtil man finder fiskene, indtil man har nogle fisk, der er hugvillige. Jeg er egentlig både en drive en lille smule, nu er der ikke så meget vind lige her, så vi driver lige så stille. Men så simpelthen bare få fisket strækket af, bum, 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 hele vejen henad, indtil man finder en fisk, der gider at hugge. Det kan selvfølgelig tage noget tid, og det vil også tage tid. Der er også hugperioder, der spiller ind. Men nu prøver jeg simpelthen lige at få fisket strækket af derhenad. Der er cirka 2 meter vand her, hvor jeg ligger, så hvis det er på det lave, så burde det være her, det sker. Som tiden den går, så begynder jeg at blive mere og mere nervøs for, at vi nulbonger den i dag. Men jeg håber ikke, det sker. Vi har indtil videre fisket med den her Pixchat i en ret lille størrelse. Og den har en paddletail. Men jeg tænker måske, at ved det vand, der er lidt koldt stadigvæk, så kunne det måske være en idé at gå over til en curlytail. Og der har jeg fået dem her hjem, Flatnose Dragon, og de er bare, de er jo ultra fede. Prøv at se den hale der. Jeg har rigget den med et relativt tungt jighoved, og så en stinger nedenunder med en trækrog. Og det har egentlig den simple grund, at jeg ligger på 4 meter vand nu her, og kommer til at kaste ud over noget dybere vand, faktisk hvor der er et hul helt ned til 10 meter. Og jeg håber lidt på, at gederne de står der på skrænten. Så nu prøver jeg lige at række om til den her lille sag. Den har vi også i en masse farver inde på siden, så det er bare at tage for sig. Men lad os række om til den, tage et par kast og se, om det er det, der er magien. Jeg er ved at være frustreret. Altså, jeg har fisket i 5 timer nu, og der har ikke været et eneste hug. Altså, det er lige ved at sige, at det aldrig er sket før, men det vil også være liv. Men jeg tror, I ved, hvor frustrerende det er, når man har været ude en hel dag, og man tager hjemmefra og føler bare, i dag der spiller det bare. Og så kommer man ud, man sætter sin favoritavn på. Måske har man fået et par ekstra nye avn, som man bare tænker, at de der avn der, de knalder bare fisk. Så kommer man ud, man lægger sig på sin plads, begynder at fiske, og hvad sker der? Nul og niks. Jeg har små 1,5 time tilbage, før det bliver mørkt. Se, jeg har en sivkant herovre mod. Der burde altså være nogle fisk, så jeg koncentrerer mit fiskeri nu på det lave vand. Det bliver stadigvæk med nogle små softbaits med paddletail, og så egentlig bare sådan, target hele vejen opad her. Hvis det ikke giver noget, så bruger jeg den sidste time på at dørge herude, og så tror jeg altså, at jeg prøver ude i hullerne på søen. Der er nogle huller herude, der går ned til 16 meter. Jeg ved ikke, om fisken er der nu, men de har været på 8-9 meter. De har heller ikke været helt inde på det lave vand. Men det kan også være, at det bare er en off-day, hvor at fiskene bare ikke tager føde til sig. Og så kan det sagtens være, at jeg fisker over en masse fisk, bare uden at vide det. Men i hvert fald, lad os komme i gang med sidste halve time herinde på det lave vand, og så rykker vi ud på dybt vand. Ja, I er nok snart træt af at høre, at jeg brokker mig. Men det har været en dårlig dag for fiskeriet. Jeg ved ikke, hvad der er sket. Det har virkelig bare været noget møg. Jeg er lige ved at lave mit allernådigste desperate forsøg på at fange en gede. Jeg har smidt 2 stænger ud bag båden, mens jeg lige så stille ligger og dørger her med elmotoren. Jeg har 2 små Savage Gear Lipster, en på hver stang, og så lige en lille paravan for at trække den lidt ud fra båden. Jeg kommer ikke til at fiske med flere stænger end de 2 nu her. Jeg ved godt, så er der nogen, der siger, at det vil have været mere effektivt med 4 eller 6 stænger. Fred være med det. Nu tænker jeg, nu dørger jeg bare lige så stille nedad mod slæbestedet, hvor jeg kan få båden op. Og så håber jeg selvfølgelig på, at der kommer en fisk. Chancen er der da. Der var lige præcis 0 og niks i dag, og jeg har simpelthen været, jeg har været alt igennem. Store, små avn, neutrale farver, hissige farver, hurtig indspænding, langsom indspænding. Lige lidt hjælper det. Der var simpelthen intet. Altså jeg havde ikke engang en følger i dag. Så nu skal jeg bare have den kære båd op på traileren, og så se at komme hjem af. Uanset hvad, så har det været super dejligt at være ude og lufte noget af det nye grej. Og hvis I synes noget af det nye grej, det var lækkert, jamen så smut lige ind på vores webshop. Den står lige her. Så kan I simpelthen finde alt det grej, jeg har brugt i videoen i dag.
Og så håber jeg, at jeg ser dig ude ved vandet. Vi ses.